Hej! Hvis du er nået hertil og overvejer at prøve Nurix, så lad mig fortælle dig noget vigtigt, før du træffer din beslutning. Jeg fik kun gode resultater, fordi jeg søgte pålidelige oplysninger, inden jeg købte, og det gjorde hele forskellen. Der er mange, der falder i fælder derude. De køber fra forkerte hjemmesider, tror på manipulerede videoer og bliver skuffet, når det ikke virker, men fejlen ligger netop der. Den originale Nurix sælges udelukkende via den officielle hjemmeside. Det er der, du får garanti for sikkerhed, kvalitet og 60 dages returret. I mit tilfælde begyndte jeg at tage 2 kapsler om dagen, altid om morgenen. Jeg ændrede ikke min kost drastisk og blev heller ikke afhængig af fitnesscentret. Alligevel begyndte jeg gradvist at mærke mere energi, mindre trang til usunde ting, og min vægt begyndte stille og roligt at falde. Hver krop har sin egen rytme, men for mig begyndte de reelle resultater at vise sig efter den anden måned. Det, der overraskede mig mest, var, hvor meget mit velvære forbedrede sig. Ingen bivirkninger, ingen fup. I dag føler jeg mig meget mere selvsikker, mit tøj passer igen, og endda mit humør er blevet bedre. Du kender den følelse af endelig at gøre noget godt for dig selv. Det er præcis sådan. Der findes ingen magisk løsning, men der findes en vej, der virker, og det var det, jeg fandt med Nurix. Hvis du er træt af tomme løfter, så giv det en reel chance. Det eneste, jeg anbefaler, er, at du kun køber fra den officielle hjemmeside. Linket er i beskrivelsen. Det var det, jeg gjorde, og det var alle pengene værd. Jeg ville ønske, at jeg havde fundet det før, men nu hvor jeg har det, så vil jeg ikke undvære det igen. Det føles fantastisk at have kontrollen tilbage, både over kroppen og selvtilliden. Nurix blev virkelig et vendepunkt i min hverdag. Og det bedste af det hele, jeg føler mig endelig som mig selv igen. Min energi er tilbage, og det smitter af på alt, jeg gør. Hvis du overvejer det, tag det som et tegn. Det er nu, du skal tage dig selv alvorligt.